Christian, kan du sige nogle sjove lyde til mor? Nej, det var ikke en sjov lyd. Ej, da. Prøv at se, hvad foden siger. Den siger vinke, vinke, vinke. Foden, den siger vinke, vinke, vinke. Ja. Vinke, vinke, vinke. Det var humor på højt plan, hva'? Det skal gøre, ja, det er sjovt. Kan du snakke med mor? Kan du sige da til mor? Da. Hun kommer foden op, ja, så er det sjovt. Okay, så nu forsvinder foden igen. Ned med foden. Se Christian, se hvor mor kan larme. Du må larme. Banke. Og mor kan banke på din hånd. Banke, klappe. Ja. Skal mor sådan spises? Klap. Klap på hånden. Ja, da. Og se Christian, vil du have noget banan? Og se Christian, får du noget banan? Øj, det smager godt, ikke også? Jeg skal lige lære at styre det. Ja. Sådan der. Christian? Christian, prøv at se her. Se, så har mor banan. Ej, det smager godt, hva'? Er det dejligt med et lille stykke banan? Kommer foden op igen? Ja, kommer foden op igen? Okay. Og så kommer foden op igen.
Se, mor kan larme, siger mor. Bang! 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 Ja, kan du også larme? Kan du lave larm? Kan du banke i bordet? Banke, banke, banke. Så vi stopper, ikke også? Så gider vi